Vi har kæmpet i lang tid for at få lov til at udgive vores DK4 TV-shows på DVD. Og nu er det lykkedes. Og vi er bare så glade for at kan tilbyde Syng Med og Tippet Hit, lige når det passer dig. Man kan få tilsendt 4 DVD'er hver måned, eller 4 DVD'er hver anden måned. Velkommen i Musikbiografen.